På Haiti er det stort set kun brækkede knogler. Primær årsag trafikuheld. Det skyldes, at der ikke er noget trafiksikkerhed overhovedet. I anden omgang er det skudskader, gerne på grund af bandekriminalitet. Lige omkring årsdagen kom der en mand med en brækket arm, der ikke var helet op, siden han brækkede armen under jordskælvet. Man ser det stadigvæk, det gør man. Og der sker ikke så meget genopbygning. Det er klart, hvis man skal sammenligne med et europæisk hospital, så havde vi ingenting at gøre med. Men vi kunne da gribe tilbage til gammeldags teknikker, som vi også brugte i 70'erne i Danmark. Sådan almindelig strækbehandling og gips. Og vi fik langsomt mere avanceret udstyr. Boremaskiner og skruer og plader og magsøm og sådan nogle ting, som man bruger nu om dagen. Og det lykkedes at komme i gang med det, inden jeg rejste. Så det var meget tilfredsstillende. Jeg havde besluttet mig for på forhånd, inden jeg skulle rejse, at jeg ville ikke sige til børnene på hospitalet, at jeg rejste. Jeg ville bare forsvinde. Den allersidste dag, inden jeg skulle afsted til lufthavnen, var jeg lige nede at sige farvel til min kollega, og på vej tilbage til bilen for at blive kørt til lufthavnen, så mødte jeg en af de drenge, som har været på hospitalet. Han var der, da jeg kom. Han havde brækket sit lårben. Der var nogen, der havde sat sådan nogle fleksible søm i hans ben. Og det er en god behandling. Problemet er, at der skete noget, som man stort set aldrig ser i Danmark, nemlig at han fik betændelse i knoglemarven af det. Så vi var nødt til at tage de søm ud. Og så var knoglen jo brækket igen. Den var jo aldrig helet op. Og han var så ked af, at vi gjorde det. For han vidste godt, at benet ville brække igen, når vi tog de søm ud. Det er klart, at når han er indlagt 3 måneder, så begynder man jo at lære ham at kende. Han var næsten helet op, inden jeg rejste. Og han sad bare der i sin kørestol, og så kunne jeg godt se, at jeg kunne simpelthen ikke lade som ingenting. Så jeg sagde på en frygtelig kombination af engelsk, kreol og fransk, at nu tager jeg til Europa. Så, og det vidste han godt, hvad det betød. Jeg håber, han er ude af gipsen nu.